faktisk derinde om iværksætteri. Ja. Vi var kort inde på det. Og du er jo en, der har haft, må man sige, stor succes med iværksætteri, men har det været en let tur? Nej, det har ikke været en let tur. Det kræver altid en masse hårdt arbejde, og det kræver, at man retænker sin strategi rigtig mange gange, og det kræver, at man retænker sit koncept og sin forretning. Men jeg vil sige, i forhold til at starte op i udlandet, så selvom man siger, at der er meget bureaukrati i Danmark, så er der altså meget værre, hvis du skal starte op i udlandet, for eksempel Tyskland eller England, hvor det stadigvæk kører det hele med skriftlige og old school dokumenter og stempler osv. Så der er rigtig mange ting, vi gør i Danmark, som er rigtig, rigtig gode, og der er også nogle ting, vi gør, som er rigtig skidt, hvor der faktisk er plads til rigtig meget forbedring. Og en af de ting, det er jo måske det, de var inde på med frihed derinde, at man skal give mere frihed. Og oplever du, at der er for mange barrierer, når man vil skabe noget? Nej, som udgangspunkt ikke. Altså kan man sige, nu er jeg i spilbranchen, og den har jo ikke altid været fri. Altså der havde man jo monopol frem til 2012, og vi kan jo bare se nu, altså vi har skabt noget, der ligner 90 arbejdspladser i Aalborg, ved at sidde og udvikle nye spil, som vi så sælger til udlandet nu. Og det havde vi ikke kunne gøre, hvis det var, at vi ikke havde mulighed for at, for at sælge de her spil på vores eget hjemmemarked. Så er det selvfølgelig, man skal selvfølgelig satse på, at man har et hjemmemarked, og så sørge for at hjælpe virksomhederne, så de kan komme ud i verden. Og det er noget, vi skal være lidt bedre til i Danmark. Vi skal være lidt mere fremadsynende, vi skal kigge lidt mere ud, og så være bedre til at få vores produkter solgt i udlandet. Og der må jeg sige, at jeg også selv halter på den der konto. Jeg burde have haft meget større succes i udlandet, end jeg har haft. Og det skal vi blive bedre til, for det er det, vi skal leve af i fremtiden. Hvad savner du fra politisk hold i forhold til de ting, som du rører ved? Altså, i forhold til det, jeg rører ved, så er der en ting, som selvfølgelig berører også, når vi har MITA-folk at gøre. Det kan være svært at få folk til at arbejde over, hvis vi har en presseperiode, simpelthen fordi, at de får for lidt ud af det. Og der kunne det være rart, at man kigger lidt på den måde, men skal der arbejde. En anden ting også fra mange håndværksvirksomheder, som jeg synes er forkert, det er, at min holdning er, at hvis man vil have mindre af noget, jamen, så kan man lægge en afgift på det. Og det giver for mig ingen mening at lægge en afgift i form af moms på et arbejde, som håndværkeren udfører. Det skal man tage og kigge på. Vi skal have mange flere også til at tage nogle erhvervsfaglige uddannelser og til at på den måde lave et håndværk. For jeg tror på, at når man står i sådan en proces, eller udfører et håndværk, jamen så er man også tilbøjelig til at få en god idé, der kan gøre det her arbejde nemmere. Og det kan være med til at skabe en ny idé, en ny eksportsucces og skabe en ny virksomhed. Og så er du jo også en, du kører rundt i Ferrari, eller... Nej, det gør du ikke. Hvad er det, du har? Nej, det kan jeg ikke huske. Ja, jeg har forskellige, og du vil bygge et kæmpe hus, og du viser jo, at det går godt. Møder man problemer, når man viser, hvor godt man har det? Det synes jeg overhovedet ikke, man gør. Jeg taler jo stadigvæk pænt til folk, selvom jeg har tjent mange penge. Det jeg synes jo ikke, jeg har ændret mig fra, at jeg var den samme masse. Eller jeg synes jo, jeg er den samme masse, som jeg var for 20 år siden, eller som 30 år siden. Så det synes jeg ikke, jeg oplever. Altså, nu ved jeg jo ikke, hvad folk siger, når jeg ikke er der, men jeg oplever ikke, at... jeg tror, jeg ejer vejen, bare fordi jeg kører rundt i den dyreste bil, men altså, det er jo... Nej, så det synes jeg ikke. Jeg synes faktisk, at specielt her i Nordjylland, der er vi faktisk god til at simpelthen virkelig give janteloven fingeren, og så sige, at hvis man har succes, hvis man har knoklet for noget og arbejdet hårdt, så må man også gerne vise, at det går godt. Og det accepterer folk også fuldt ud. Så Jante er død, men et af de problemer, vi skal røre ved, det er skat. Ja, det synes jeg, det er skat på arbejde, og så er det helt klart også moms på arbejde, som jeg ser som stor hemsko. Og generelt, kan man sige, privat jobskabelse i Danmark, og det synes jeg, der har været for lidt fokus på her i valgkampen. Det har været meget, så vil jeg give det, så vil jeg give dat, og så lover jeg det ene, og så lover jeg det tredje. Vi skal altså skabe en god, solid, velsmurt motor, som bare knokler derudad. Vi prøver at få politikerne med ned i lysthuset igen. Har I fået noget mad og lidt af hvert? Ja, det har I. Det er godt. Jamen, kig indenfor. Der er også en lille smule varmere inde. Trods alt. Marginalt varmere. Mens de andre finder ind, jeg ved ikke, om I hørte, hvad Mads Peter Vejby stod og talte om. Ja. Han nævner altså et af de helt store problemer i forhold til det her, det skulle være skat på arbejde, som gør, at den er svær, ikke bare for folk, som vi jo normalt taler om i den her valgkamp, kontanthjælpsmodtagere og mange andre, som vi gerne vil have ind, men også for dem, der er inde, og for dem til at arbejde lidt over og meget andet. Jamen det er det da også. Altså, jeg er jo selv iværksætter i markant mindre skala end Mads Peter Vejby, det må jeg sige. Men altså, der er ikke nogen tvivl om, at skat på arbejde, altså det er jo, hvorfor skal vi have skat på noget, som vi gerne vil have mere af? Altså det er jo det forkerte sted at ligge det. Altså tænk, hvis man
valgte at sige, at det er skatten på arbejde, vi skal sætte ned, i stedet for at sige, at det er skat på mursten eller noget andet, som vi skal sænke. Altså det er skatten på arbejde, der er en af de allerstørste hemsko for, hvordan at du kan få mere vækst, hvordan du kan skabe flere arbejdspladser. Fordi at det bliver så dyrt at ansætte folk, altså reallønnen, den stiger så meget. Du bliver simpelthen nødt til, udgifterne for en virksomhedsejer bliver bare så meget større, samtidig med, at incitamentet til at arbejde bliver så meget mindre. Så skatten på arbejde er et kæmpe problem, og det er der, vi skal sætte ind, i stedet for at sige, at så vil vi sikre ejendomsværdiskatten frem til 2025. Jeg er selv boligejer. Det Radikale Venstre har jo foreslået, at hverken grundskyld eller ejendomsskat kan stige mere end lønnen eller mere end pensionen, så det er fuldstændig sikkerhed. Og så har vi samtidig plads til, at vi kan sænke skatten på arbejde. Det er rigtig meget fra. Der er sikkert andre veje. Det var en af Lisbeth, det var dig først. Nu vil jeg sige noget, som måske overrasker nogen lidt, men jeg synes faktisk godt, at vi kan sænke skatten på arbejde i bunden. Men jeg synes ikke, vi skal have færre penge i statskassen. Fordi at velfærd, det koster også penge. Og selvfølgelig kan man effektivisere, men der er altså også blevet skåret ind til benet i mange kommuner derude, hvor velfærden faktisk bliver lavet. Og det tror jeg, mange har kunne mærke i forhold til overbelægning, i forhold til ældrepleje osv. Men vi har jo i SF foreslået, at hvis vi gik med de andre europæiske lande, som overvejer at indføre en finansskat, altså en mikroskat på finansielle transaktioner, en spekulativ del af det, så siger EU-kommissionen, at det kunne indbringe os måske omkring 7 milliarder. Dem vil vi gerne bruge en stor del af på lidt skatten for dem med de laveste indkomster. Fordi jeg synes faktisk også, at det vil være bedre at beskatte nogle andre ting end arbejde. Fordi at vi lever også i en globaliseret verden, og det er bedre at beskatte nogle ting, der er, som vi måske vil have mindre af, forurening og så videre, men også arbejdsfrie indkomster, og der er jeg jo sikkert ikke enig med de andre, men formue og arv, det synes jeg, der er jo en diskussion lige nu, om man skal fjerne arveskatten, eller hvad man skal. Så vi vil gerne flytte rundt på skatten. Jeg synes ikke, der skal være mere skat, men vi har altså også haft nogle store skattereformer. Landet blev lidt teknisk, men mellemskatten blev jo fjernet på 6%. Det gjorde et stort indhug i det. Og så synes jeg også, at Mads Peter Weibye også er et eksempel på, at du kan godt blive rig i Danmark. Og både han talte faktisk om dem, han havde ansat. Ja, men nu er det sådan, at både Forbes Magazine og The Economist og Verdensbanken og en masse, som ikke ligefrem er dem, der rejser det socialistiske flag, de siger, at Danmark er i toppen af de lande i verden, hvor det er bedst at drive erhvervsliv. Og det er det jo, fordi der også er nogle gode ting, som de andre ikke fokuserer på, nemlig stort set ingen korruption, infrastruktur, børnepasning. Vi er de lande i verden, hvor flest mennesker er på arbejdsmarkedet, fordi så stor en del af kvinderne er på det. Og det synes jeg, vi glemmer lidt i diskussionen om nogle gange, hvor ringe det hele går. Og det er altså også godt, at vi har en stor offentlig sektor i forhold til ældrepleje og sundhed og uddannelse. Det synes jeg. Først over til dig, Christina, og så skal vi herover. Vi løser jo ikke nogen af de problemer, som Mads Peter Weibye nævner, ved bare at sænke skatten på et sted, for så at lægge dem over på noget andet. Det gør jo, at vi stadigvæk vil have det land i verden, som har det allerhøjeste skattetryk. Og jeg tror egentlig, at jeg repræsenterer nok det parti, der sådan er mest ambitiøs i forhold til at lette i skatten. Og så siger Lisbeth det her med, at vi skal have en stor velfærdsstat og sådan noget. Det er vi sådan set enige. Nej, jeg synes ikke, vi skal have en stor velfærdsstat. Jeg synes, vi skal have et godt velfærdssamfund. Og hvis man så tager mit parti, som er det, som jeg sagde før, som er mest ivrig i forhold til at sænke skatten og har den mest ambitiøse plan i forhold til det. Hvis vi gennemførte vores plan 1 til 1, det kræver selvfølgelig, at vi får overtalt Venstre og Dansk Folkeparti til det. Eller I får 179 mandater, det for eksempel, jo en mulighed. Ja, vi kan klare det med 90. Hvis vi gjorde det, så ville Danmark gå fra at være det land, som har den næststørste offentlige sektor i verden, til at være det land, der har den tredje største offentlige sektor i verden. Det er jo stadigvæk et samfund med et stærkt element af sammenhold og velfærd. Og det løser nemlig lige præcis de problemer, som Mads Peter Weibye rejser. Og det hjælper jo ingenting i forhold til de problemer, som han rejser, at man bare simpelthen så flytter vi skatten fra et sted til det andet. Det letter jo ikke det samlede skattetryk. Så der skal vi bare være ambitiøse. Det lyder jo besnærende, når du siger, at det er ikke særlig slemt i forhold til den offentlige sektor eller velfærden, hvis I kommer til. Men det vil jo betyde 10.000 vis af færre offentlige ansatte. Og jeg tror, mange i forvejen synes, at ældreplejen er presset, at der er overbelægning på hospitalerne, at der ikke er nok pædagoger i daginstitutionerne.
Og man kan jo ikke få det hele, og derfor er vores politik i hvert fald, at jeg tror, folk vil gerne betale den skat, de gør i dag, måske på en klogere måde, men have det skattetryk, som man kalder det i dag, hvis man synes, man får noget for pengene også, og derfor så skal vi også sikre en ordentlig service i daginstitutionerne og på hospitalerne. Vi skal herover til Christoffer. Jeg synes, det var rigtig meget, det Lisbeth nu siger, og det er også det i Dansk Folkeparti, vi vil gerne sænke skatten i bunden. På den måde så for alle flere penge, og de mennesker, der har mest brug for flere penge, altså dem, der tjener mindst, de vil gå ud og bruge pengene, og det vil skabe vækst i vores samfund, det vil sætte gang i hjulene. For de har ikke råd til at spare de her få penge, de får ekstra op, så derfor så vil de gå ned og bruge dem i købmanden, eller gå ned og købe et par sko nede i den lokale sportsbutik, og det vil altså skabe nye arbejdspladser. Så derfor så synes jeg, det er den rigtige vej at gå. I stedet for at hæve skatten i toppen, eller lave selskabsskattelettelser, så er det altså dem, der har færrest penge, der får brug for de her skattelettelser, og det gavner altså mest der. Og der vil jeg så sige, at nu er der jo indført nogle nye principper, som jeg er meget glad for. Det er, nu må man indregne de dynamiske effekter. Og det vil altså sige, at jeg tror ikke, der bliver behov for at gå ud og finde nogle penge til at lette skatten i bunden. Fordi der vil de dynamiske effekter gøre, at de vil betale sig selv. Og når man siger det med, at skat ikke betyder noget, det er jo ikke rigtigt, fordi på tværs af partierne, både på rød og blå stue, der har vi lavet forskerordninger. Og det har vi jo gjort, fordi ellers kan vi ikke få de folk ind i vores land. Og det er da det direkte bevis på, at vi som politikere godt ved, at skat betyder noget. Og det her med, nu hørte vi det her med, at det kan være svært for folk til at arbejde. Altså en faglært håndværker, er det ikke, og jeg tror det er halvdelen eller sådan noget, der betaler topskat. Da man startede med topskat, der var det de rigeste mennesker i vores samfund. Nu er det altså almindeligt hårdt arbejde med tømmer og murer og andet, som betaler topskat. Og det er aldrig meningen. Jo, det er fint, men hvis man skal videre ud den vej, fordi den håndværker, der så skal have en overtime, mister jo interessen for det, fordi han bliver plukket i skat, eller hun bliver plukket i skat. Han betaler mindre i skat. Rasmus, jeg tænker, at jeg også lige skal på med et bidrag her, ikke? Altså, inden vi bliver helt euforiske om, at skatten bare skal ned og så videre. Altså, jeg er helt med på tilpasning og alt muligt, og hvis vi kan lave nogle ting, der gør, at vi bliver mere konkurrencedygtige, så gerne for mig. Men altså, vi er jo faktisk nogen, der betaler vores skat med glæde, og som er glade for at betale det kontingent, som vi betaler til det velfærdssamfund, vi har. Og der er jo noget interessant i, at nogle af dem, der betaler mest skat i Danmark, det er også nogle af dem, der arbejder mest. Og så er det jo lidt underligt, at man så siger, jo, hvis vi skal have folk til at arbejde noget mere, så skal de ned i skat. Altså, det kunne jo godt være, at det var noget kulturelt. Altså, man siger jo gerne, hvis det er, at man skal have noget lavet hurtigt, så skal man give opgaven til en af dem, der har mest travlt. Ja. Ikke også? Og derfor så, altså, lad os nu lade være med at tro, at det bare alene handler om skat. Det handler også om skat, men det handler altså også om at opbygge en kultur for, hvordan at man løser ting og tager fat og alt muligt andet. Ja. Selvfølgelig er det økonomiske incitamenter, det er slet ikke nær det, men lad os nu lade være med at tro, at det alene handler om, hvis bare vi skruer ned for skatten, så pipler vi frem med jobs, for de har nogle andre negative konsekvenser, som der kan være med til at tage en hel masse energi ud af vores samfund, som vi kommer til at blive rigtig ærgerlige over. Men arbejdsmarkedet er delt op på to måder. Der er jo dem, der er overenskomstmæssigt ansat på 37 timer om ugen, og så dem, der har en jobløn. Dem, der har en jobløn, det er jo rigtigt. De arbejder 80 timer om ugen, 90 timer, og de får én løn. Men ham eller hende, der er håndværker, er ansat på 37 timer, og der betyder det altså noget, om du klikker over på det, der hedder topskat. Det er jo sådan, det siger håndværkere selv, når de bliver spurgt på fjernsynet og malere, de ikke... Men nogle af dem, der har det mindste incitament til at arbejde, den højeste marginalskat, det er jo faktisk en enlig forsørger, der går fra en offentlig forsørgelse over til at have et lavtlønsjob. Og der har vi jo et forslag om, at vi siger, jamen der kan vi faktisk ramme kun dem, fordi at det de mister, når de får et job til 175.000, 200.000, det er jo, så mister de pludselig fripladsen i daginstitutionen, så mister de pludselig deres boligtilskud osv. Der har vi jo egentlig Radikale Venstre at sige, jamen vi kunne måske starte med at hæve de der grænser for, hvornår de mister deres fripladser osv. Fordi på den måde, der får den enlige forsørger med 3 børn, der får hun faktisk et par tusind kroner mere i hånden ved at arbejde, i stedet for at indføre kontanthjælpsloft eller noget andet form at sige. Fordi vi er jo enige om, at det er lige præcis, der er virkelig meget lidt incitament, hvis man er enlig forsørger med 3 børn, og til at gå på arbejde, og man vil jo også gerne være hjemme hos børnene osv. Men ved at hæve de der grænser, så gør vi virkelig noget, og det kommer jo kun dem til gode, fordi os, der tjener mere, vi får ikke vores friplads alligevel, men lige præcis dem der kan vi faktisk gå ind og give målrettet, og det kommer 100% igen i dynamiske effekter, fordi altså, hvis der er nogen, der bruger hver eneste krone, de får ind ekstra, så er det en enlig forsørger. Vi skifter lige Daniel. Det er jeg meget sjov med i valgkampen. Noget af det, jeg synes er lidt ærgerligt ved den her diskussion, det er, at når vi snakker skattelettelser, så bliver det med det samme, den her om, at hvad er det så for nogle tusind mennesker, der skal miste deres arbejde, osv. For jeg er meget enig med det, Søren har også talt om med de dynamiske effekter, og
det er jo fakta. Altså, vi kan jo kigge på vores naboland over i Sverige, og kigge, hvordan den konservative regering igennem nogle år nu har sat skatten ned gang på gang, og i takt med, at skatten er sat ned i Sverige, så er skatteindtægterne jo faktisk steget i Sverige. Og det er jo lige præcis det, der er vores pointe med de dynamiske effekter og med at sætte gang i hjulene. Og så tror jeg også, det er vigtigt, når vi er inde omkring det her med den offentlige sektor og så videre, at vi tør sige, at ja, nulvækst og alle de her ting, det kan lyde vældig farligt, hvis vi skal have det samme, som vi har i dag. Men det tror jeg bare heller ikke, vi skal. Nu var vi nogen, der var til debat ude på Lisbeth og jeg i hvert fald, var til debat ude på sygehuset i dag, og talte med en repræsentant for sygeplejerskerne. De bruger 14 millioner timer danske sygeplejersker på administration. Deres egen vurdering er, at de 4 millioner af dem, det er rent spild. 4 millioner sygeplejersketimer, det svarer til næsten 2500 job. Og derfor så må vi simpelthen stoppe os selv i, specielt nogen, og gøre den her debat til, at så er det automatisk så mange tusind færre offentlige ansatte osv. osv. For det er jo ikke rigtigt. Det handler også om, hvad det er for en offentlig sektor, vi vil have. Og jeg tør godt sige, ja, vi skal barbere noget af. Det er selvfølgelig ikke de varme hænder, der står først på prioriteringslisten. Men det er bare vi har rygerne, der bliver det behøves det bare ikke være, Rasmus. Hvis vi tør tage nogle snak om, er det rigtigt, at sygeplejersker skal bruge 4 millioner timer hvert eneste år på for meget administration? Er det rigtigt, når jeg den anden dag sidder sammen med min partiformand Søren Pape nede på lokalpolitistationen i Vesthimmerland nede i Aarhus, og de har 7 betjente, og de 3 af dem, de sidder hver dag enten parkeret bag skranken og laver papirarbejde, de printer mapper ud, som skal i retten og alt muligt pjat, og ellers så sidder der 2 i fotovognene. Altså er det den rigtige måde, vi bruger ressourcerne på, når vi snakker sygeplejersker, politibetjente og hjemmepleje og alt muligt andet? Og det er bare derfor, jeg mener, at vi kan sagtens sætte skatten ned, både i bunden og i toppen, og skabe større incitament til at arbejde, og få gang i hjulene, og få gang i væksten. Og så kan vi samtidig have en rigtig god offentlig sektor med et godt sundhedsvæsen, med en god folkeskole, med nogle gode uddannelser, uden at det behøver at være sådan en er det ikke næsten i virkeligheden den samme diskussion som før, hvor vi talte om Bilka nede i strandkanten? Altså handler det her ikke om, at man næsten med hver eneste beslutning, at man bør bare finde ud af, hvor er det, vi går til? Altså hvad, hvis vi skal være enige om ja. Fordi at det her, det kunne jo være en god plan. Hvis vi siger, nu lykkes det os at afbureaukratisere, vi frigiver de 4 millioner arbejdstimer, og det gør vi egentlig inden for alle de brancher, hvor vi ser bureaukrati. Det er jo ikke noget, én regering har opfundet. Vi har hørt igen og igen og igen gennem mange år, årtier, at vi skal afbureaukratisere. Du finder ikke en politiker, der ikke gerne vil afbureaukratisere det, som er unødvendigt. Ja, men skal vi så ikke aftale, at vi i fællesskab afbureaukratiserer først, og så finder vi ud af, om vi reelt set når i mål, og så kan vi gøre de ting, du siger. Fordi at vi har jo talt om det igennem mange forskellige regeringer, og det er bare vokset. Vi er alle sammen enige om, at det ikke er godt, men nogle gange så sker der jo også nogle forfærdelige ting. Det kan være frygtelige børnesager, eller en ældre, der har brækket hoften, og det bliver først opdaget et døgn senere. Og så er der jo mange, der kommer og siger, nu må vi have nogle ændrede regler, nogle regulativer osv., selvom at det måske enten handler om for få ressourcer, eller en menneskelig fejl, det er egentlig ikke lovgivningen, der er noget i vejen med. Og der må vi også alle sammen have noget selvdisciplin, og ikke bare bygge lovgivningen ovenpå, hvis den, der findes, egentlig er god nok, men den ikke er blevet overholdt. Helt enig. Jamen det er kun, jeg er sådan set enig om, vi kan godt tage den rækkefølge først, men det vi skal tænke på som politikere, det er jo, at systemernes modstand er jo stor. Hvis vi siger, at vi skal afbureaukratisere, det betyder jo reelt, at vi skal spare nogle penge, vi skal gøre noget smartere, og dem, der så udfører noget i dag, de skal så anerkende, eller sige, at det, de laver, det skal de ikke lave længere. Og det vil sige, det er den svære opgave. Det vil sige, der skal være en benhård politisk, fokus på det, hvis man skal ændre bureaukrati. Fordi bureaukratiet ændrer ikke sig selv til at sige, nu springer jeg mig selv i luften, fordi jeg er overflødig. Det kommer ikke til at ske. Jeg tror, der er rigtig mange socialrådgiver, jeg tror, der er rigtig mange pædagoger, jeg tror, der er rigtig mange sygeplejersker, der gerne vil slippe for noget bureaukrati, og så rent faktisk kan lave det, de er uddannet til i stedet for. Ja. Men det er derfor, vi skal have flere kommunalpolitikere, ligesom mig og Daniel på Folketinget. Fordi vi er jo vant til at få jeres love. Vi er jo vant til at få jeres love og sidde og bande over og sige, nu laver de puljestyring igen, nu laver de et nyt kontrolsystem. Så, men vi har bare snakket om det i 20-30 år. I alle farver. Ja. Og det er bare ikke så nemt, som det lyder. Vel? Ellers er man det kan det umuligt være. Altså, nej, det er nemlig det. Og der er jo nogle gange, hvor noget man tænker, det er det værste bureaukrati. Og så når man får kigget efter, så er det måske meget hensigtsmæssigt, at der er nogle af de der ordninger. Ikke? Og hvis der er noget, men der er forskel, men der er jo forskel på bureaukrati og så på kontrol. Det synes jeg er to forskellige ting op i hvis vi skal noget på det her område, og nu tænker jeg lidt ud af boksen, også på tværs af, hvad mit parti plejer at sige, men hvis vi vil noget på det her område, så er vi da nødt til at følge det op, som vi talte om lidt tidligere.
at lægge nogle flere beslutninger ud decentralt. Sådan så, at det vi gør i Aalborg ikke nødvendigvis er det samme som det vi gør i Herning, eller i Esbjerg, eller i Aarhus. Men at der er lidt større frihed til, at man kan skrue tingene sammen. Så det man laver, det er tættere på, hvad de lokale borgere gerne vil. Og ikke at det skal være det samme i alle kommuner på samme tidspunkt. Altså, det er en misforstået socialdemokratisme efter min mening, at det skal være sådan en betonlighed. Altså, det kan vi godt lave en aftale på. Jeg synes, det giver mening, at man skruer noget sammen, som passer til dem, der bor det enkelte sted. Og så er det det, man bruger penge på. Og så er folk tilfredse med det, de bruger penge på, fordi de har selv været med til at beslutte det. Det tror jeg vil være vejen frem. Margrethe Vestager sagde også noget fornuftigt for nogle år siden. Det her med at slippe friheden løs på institutionerne. Altså efter, at det her med, at der bliver brugt meget tid på administration og andet. Og det er jo det her med, at vi må erkende, at der sker fejl, fordi vi som politikere jo nogle gange skal handle. Der er sket noget, Lisbeth er minister, ikke? Og Lisbeth ønsker dybest set ikke at lave bureaukrati. På tredje interview, hvor der står en journalist med et kamera helt oppe i skallen på dig, så må du sige et eller andet, så vil du gøre noget, udvise handlekraft, og som minister siger du så må vi indføre et eller andet. Og det bliver så det svar, der redder dig den dag. Det har vi alle sammen prøvet. Og det der med at anerkende, at der kan ske fejl, så må man reagere på det på institutionen. Men det er meget svært, når man er politiker, for så er man lige den der nulfejlskultur. Og det er den, vi skal væk fra. Og det var egentlig det, Margrethe adresserede. Det tror jeg egentlig vil være sundt for os alle sammen at tænke over. Meget rigtigt. Ja. Christine? Jeg er fuldstændig enig med det, som Søren siger. Og et eller andet sted kunne vi jo bare, for det er vi åbenbart alle sammen enige om, giver hinanden håndslag på, at så vil vi præcis hvad angår at lave en nulfejlkultur i den offentlige sektor, give hinanden hånd på, at det vil vi være de mindst handlekraftige i overhovedet. Men jeg synes bare, at jeg sidder og tænker, at det er sådan en lille smule syret, det her med, at Jeppe kommer ind og spørger til skattelettelser og skat. Og så går der et splitsekund, så vil jeg altid snakke om den offentlige sektor. Og hvordan man gør tingene i den offentlige sektor, hvor skattelettelser jo handler om, hvad mennesker gør med sine egne penge. Fordi der ligger også en værdi i, at man går på arbejde og tjener nogle penge, og så får lov til at beholde nogle af dem selv. Altså det er sådan en god, gammel, borgerlig dyd, som jeg synes, at vi nogle gange glemmer. Hvor at en ting ikke skal fedtes ind i, hvordan man gør tingene i den offentlige sektor, men også snakke om, at for en, som ikke tjener særlig mange penge, det er at få en skattelettelse. For eksempel i vores plan. Du fik stort set medvind på samtlige cykelstier, bortset fra mig. Altså alle ville jo have skattelettelser. Alle stod i kø for og og så videre. Jo, men jeg synes også bare, jeg synes altså i stedet for hele tiden at betale om, så rammer det den offentlige sektor. Hvordan løser vi det? Fordi det er selvfølgelig også en relevant debat. Jeg synes også bare, at vi skal tale værdien af, at mennesker får lov til at beholde nogle flere af sine egne penge op, fordi det har sørme også en stor værdi. Men man kan ikke lige komme ind her, fordi altså, hvis vi tager nogle af de samfund, hvor man ikke betaler så meget skat, som man gør i Danmark, så er det jo ikke, fordi man så nødvendigvis har en hel masse flere penge, man selv kan bestemme over. Så skal man bare betale nogle flere penge til forsikringer, ikke også? Så det er jo også en konsekvens af det. Lad os nu lade være med at tro, det er sådan et eller andet tryllekunstneri. Nå, men så har vi flere penge til os selv. Men grunden til, det er højeste skatteprocent og verdens største offentlige sektor. Men det er jo ikke på, hvordan man gør det op. Det kan gøres op på mange forskellige måder. Jamen, hvis så når vi 1, 2 eller 3, det er sådan lidt en polemisk diskussion. Ikke? Altså, vi har et af verdens højeste skattetryk. Vi er nogle af dem, der betaler allermest. Så skal vi ikke betale for, at vores børn får en universitetsuddannelse. Vi skal ikke betale for at komme til lægen. Vi skal ikke betale for at gå på biblioteket. Vi skal ikke betale for mange ting. Vi skal ikke betale for at køre på vejen. Altså, vi betaler jo faktisk alle sammen for alle de der ting, du sidder og rammer op. Vi betaler bare på en anden måde, end man betaler i andre lande. Men der er jo ikke altså, der er sådan noget thing as a free lunch. Det tror jeg, vi er enige om, ikke? Så det er jo bare et spørgsmål om, hvordan bare som om pengene forsvinder ned i et mørkt hul. Men det er der også nogen, der føler, ikke? Ja, men det er jo derfor, vi taler forbi hinanden. Fordi hvis man ser, at noget af det, vi betaler i skat, det kan godt være, at vi kan gøre tingene bedre. Det tror jeg altid, man kan. Men at hvis man ser det som, det putter vi i en pulje, og så går nogle penge til sundhedsvæsenet, noget går til uddannelse, noget går til ældrepleje osv., så er det jo ligesom, at man har en andel i den pulje. Men hvis man føler, at, som jeg hører, Christina, må du rette mig, hvis jeg tager fejl, at man afleverer det et sted, og så er det ikke ens penge længere, og man har ikke, man kan ikke rigtig se en værdi i det, fordi at den værdi, man kunne have ved selv at bestemme over, hvad man skulle bruge den til. Men Rasmus har jo ret, synes jeg, og vi taler forbi hinanden, fordi at vi har forskellige ideologier, andet er der jo egentlig ikke i det, men de penge skulle man jo ellers bruge på uddannelse, privat sundhed, betale for at køre på vejen. Eller hvad men vi siger noget med sundhed for eksempel. Når vi nu taler om det, så jeg antage, at alle er lykkelige med det der skat, så har vi jo ikke lighed i Danmark. Og nu bliver det en lille smule polemisk, men det er ikke for at være ubehageligt polemisk. Så har vi nu sundhedssystemet. Så sidder vi i Nordland, der er 20% af kræftpatienter, de får ikke kræftbehandling til tiden. Man har fjernet den her rettighed, der hedder, hvis du står på venteliste, så kan du gå på privathospital, fordi det er forfærdeligt. Man vil hellere bekæmpe privathospitaler end sygdom. Og det betyder jo, at i dag er det sådan,
hvis vi bliver syge, og Gud forbyde det skulle ske, men hvis vi blev det, og vi ikke kan få en behandling, så har Lisbeth rig, og jeg er fattig. Så kan Lisbeth med sin tegnebog gå ned og sige, jeg vil behandles. Det kan jeg ikke gøre, fordi jeg har ikke pengene til det. Det synes jeg er forkert. Der synes jeg, når vi betaler en førsteklasse skat, så skal vi ikke nøjes med en tredjeklasse behandling. Og det er der, hvor man fremmedgør borgerne i den skattebetaling, de har. Og det er vi nødt til at gøre bedre, for ellers så sker der det, og så bliver der flere fremmedgjorte i det her, altså i at skal betale en stor del af indkomsten, fordi så skal man ud og betale noget ved siden af, fordi man kan ikke få det, man egentlig har krav på. Men når vi går ind og tager den seriøse diskussion om, at hvis vi skal finde råd til en lille skattelettelse et sted, hvordan kan vi så gøre det ved afbureaukratisering? Kan vi se på, om vi skal flytte noget på nogle afgifter, eller om det er fast ejendom, vi taler om, eller hvad vi gør for at være seriøse? Så er det jo fordi, at hvis vi går ud og laver en lettelse i morgen, hvor vi sparer 10% på sundhedsvæsenet, hvor vi sparer 10% på ældreplejen, hvor vi sparer 10% på folkeskolen, så er der altså nogle mennesker, som kommer i dybe problemer ud i virkeligheden. Og det er der jo ikke næsten ingen af os, der er interesseret i. Så derfor så bliver vi jo nødt til at sige, at hvis vi skal have råd til det her, så kan vi ikke bare sige, jamen, vi synes ideologisk, at det er en god idé, at folk har pengene i lommen. Vi bliver nødt til at sige, hvis vi skal have råd til nogle skattelettelser, hvor er det så lige præcis, at vi kan finde de penge? Det har regeringen der selv givet et bud på. Hvis man kigger, Bjørn Corydon og hans gode folk har lavet rapporter på, at man kan effektivisere den offentlige sektor. Man kan udlicitere nogle af de opgaver, man har. Og selvom det bliver svært at indrømme i aften, men der er jo også blevet solgt nogle statslige aktiver. Det har regeringen jo også gjort. Så I har der peget på nogle veje. Man kan bare gå længere ud den vej. Så kan man gøre det i det åbne, og nogle af de gemmer det lidt af vejen. Ikke? Vi har også den grad ryddet op i den offentlige sektor, og der er rigtig meget af den statslige administration, som er blevet effektiviseret og også beskåret, så der ikke bliver brugt så mange penge på det længere. Jeg mener jo egentlig, at regeringen skal jo ikke putte med det, fordi altså, der ligger jo også, uanset om det bliver Helle Thorning-Schmidt eller Lars Løkke Rasmussen, der vinder på torsdag, så er der en kæmpe opgave for den nye regering i at fortsætte ud af den vej, der hedder at vi bruger vel 400 milliarder kroner, og de 100 milliarder kroner inden for de offentlige ydelser bliver udliciteret. Der er penge at spare, hvis man gør mere her. Det siger regeringen selv. Og sådan er det masser af ting, vi kommer til, uanset regeringens farve. Og det må vi også fortælle borgerne. Det er uanset, om man er rød eller blå. Så kommer man naturligt den vej, hvor nogen er meget imod de der udliciteringer og privatiseringer, men det kommer til at ske, for det er der, vi skal finde pengene. Jo, og så nogle gange, så tror vi, at vi finder nogle penge, og så finder vi dem ikke alligevel. Altså tag det der kærkommen for eksempel, ikke? Hvor man nu kommer der nogen ind, og de løser det billigere og mere effektivt. Og så går de konkurs, og så ender det med, at det hele bliver dyrere og mere besværligt end ellers. Men det er mig, der laver sådan, altså jeg er ikke religiøs modstander af udbud. Jeg synes, det kan være fint. Og hvis vi kan spare nogle penge, så gerne. Men altså, nogle gange er det bare sådan en udlicitering. Det er ligesom at trykke på en ballon. Så bliver prisen lav her, så bliver den bare større et andet sted. Det skal man altså huske at have med, og vi skal være meget bedre til at regne på de her ting, end vi har været tidligere. Jeg må ikke sige om sundhedsvæsenet, fordi at der er store udfordringer i sundhedsvæsenet. Vi har stigende medicinpriser, vi har overbelægning, der er en masse ting. Det er ikke noget, der er den ene eller anden regerings skyld. Der har været en udvikling, hvis vi skal være saglige omkring det, i sundhedsvæsenet, hvor vi bare ser større og større udfordringer, og hvor at de ekstra penge, som både I som regeringspartier har lagt frem, og Venstre, og som vi egentlig alle sammen gerne vil, jamen det kommer nok ikke engang til at række, med mindre vi gør noget. Og det synes jeg, i den her valgkamp, der egentlig har været enighed om, at vi bliver nødt til at tage fat på blandt andet medicinpriserne. Men med alle de mange ting, der egentlig også er galt i sundhedsvæsenet, så må man også sige, at hvis man sammenligner for eksempel med det amerikanske, så er det både billigere og mere effektivt, hvis man ser det under et. Fordi det amerikanske, der har man jo nogle top-hospitaler og klinikker, men man har også nogle virkelig ringe nogen. Og hvis man ser samlet set, hvad amerikanerne bruger på sundhed, så bruger de jo flere penge, end vi faktisk gør. Ikke? Så jeg synes, man skal både se på, hvad vi kan gøre bedre, men at sundhedsvæsenet har også sine gode sider, helt klart. Der er mange mennesker, der knokler derude, og det skal man også anerkende, at der faktisk er blevet også effektiviseret og øget produktiviteten, som det så smukt hedder, som næsten ikke noget andet sted i samfundet. Jeg er enig, og bare lige for at understrege det, at jeg går bestemt ikke ind for det der, altså den private tankegang om det. Ryggraden i vores sygehusvæsen, det er og skal vedblive at være det offentlige sundhedssystem. Ingen tvivl om det. Det jeg bare stilfærdigt siger, det er, at private hospitaler er fyldt mellem 1 og 2%, alt efter hvor det er. Og det kan altså ikke ødelægge det danske hospitalssystem. Og det jeg mener, det er jo meget godt at få målt pris på nogle ydelser. Og man skal jo heller ikke have et offentligt sygehus, der er så stort, den kan klare 100%, for så er det for stort. Men så skal man bruge det, og jeg synes, man skal anerkende, at man kan faktisk fjerne lidelse ved, at man giver nogle patientrettigheder, så hvis ikke man kan give patienten en behandling inden for den
ramme, vi har besluttet som politikere, så skal man have lov til at få den. Så bliver man også nødt til, hvis man skal give en ramme, og så tale om at prioritere. Altså fordi, der er jo forskel på, hvad det er, man venter på. Ikke? Altså, hvis du venter på en super vigtig operation, og hvor at, hvis der går 2 dage mere, altså, så er din sygdom væsentligt forværret. Så er det vigtigt, at du kommer til nu. Men hvis det er et spørgsmål om, at man skal hive en læge op midt om natten, fordi du har en bullen finger, ikke også? Altså, nå, men det er altså nu, men det er jo enig, men altså helt konkret, hvis du har 30 dage, du siger, der skal du, hvis du får en diagnose på kræft i dag, så skal du behandles inden for 30 dage. Hvis ikke du kan det, så synes jeg, at du skal have lov til at gå til et privathospital. Det kan godt ske, at du har haft den kræft nu i 2 år, men det fylder bare så meget skallen på dig, at der har du altså... Jamen lige præcis på kræft, men det er jo også... Altså... Jamen der er jo mange steder, hvor det er for langt. Men i dag, der var vi for eksempel ude på Aalborg Universitetshospital, hvor der var P1-debat, og der sagde hende, der var talskvinde for sygeplejerskerne, der sagde hun, jo, en ting er så privathospitalerne, men vi kunne bare rigtig godt tænke os, at hvis når der opstår komplikationer, at de så også selv rydder op. Fordi at de sagde, at mange af vores patienter er jo nogen, der kommer ind med komplikationer efter en operation i det private. Og det synes vi er unfair konkurrence på den måde. Så hvis der bliver sendt nogen til det private, så må de også ordne komplikationerne selv. Det synes jeg egentlig var det ikke det, hun sagde? Det synes jeg faktisk er en fair nok pointe. Men der er jo så forskel, fordi det er jo rigtigt nok, men hvis for eksempel du bliver henvist af det offentlige til et privathospital, der har været mange eksempler på det her med, at det ikke skønhedskirurgi, hvor der har været rigtig mange triste eksempler. Det er jo rigtigt, altså, så bliver det skatteindtægterne, der skal rydde op, ikke? Også, det kan man jo godt diskutere rimeligheden i, men det laver ikke om på det faktum, at privathospitaler er jo ikke det er jo ikke et problem, det er jo en del af en løsning. Det kan det være, men vi må også bare, nu når du så selv er inde omkring det der med skønhedskirurgi, det var jo også sådan, da Lars Løkke satte hele det der setup med privathospitaler op, at det der skete var, at man i høj grad overbetalte de her privathospitaler. Det er altså det er faktisk rigtigt. Og de opgaver, de skulle løse, det var nogle andre opgaver, end dem de offentlige skulle. Ej, men altså, og man havde ikke de samme forpligtelser, som man havde i det offentlige. Der er nødt til at forsvare. Der kom patienter ind, hvis det var sådan, at de havde brug for en portør til at hjælpe sig, så fandtes ikke i det private, det gjorde det kun i det offentlige. Og det private fik de samme penge. Ja, et angreb med forsvar. Og så videre. En lille bemærkning om det, fordi hør nu her, Lars Løkke gik til valg på at fjerne nogle ventelister. Og det var med åbne øjne. Man vidste, at det ville koste penge at fjerne ventelisterne, men det var argumentet om, at det var vigtigt at bekæmpe ventelister og menneskelig lidelse end privathospitaler. Og så er det rigtigt, at når du skal sparke det i gang, der vidste man godt, at det ville koste flere penge. Præcis. Men lad være med at sige, at det var noget at gøre med, at man ville bombe det offentlige tilbage, og man ville forgylde privathospitaler. Man vil gå ind og fjerne ventelister, og det er jo det problem, vi render i lige om lidt jo, fordi nu er vi jo tilbage til, ventelisterne er jo steget voldsomt i de seneste år, og der står altså folk, som ikke bliver behandlet. Og det bliver jo også et emne efter næste valg, eller efter på torsdag. Der vil vi jo gerne lave den her garanti igen, så borgerne de kan blive behandlet. Og der er jeg altså nødt til at anerkende, at det fylder meget hos de folk, der er syge. Og hvis ikke I får det løst, så bliver det bare det. Det er jo det, der er fokus. Det er derfor, det er så ærgerligt, når man kommer ind i den der retorik med, at man har forgyldt de private, eller vil forgylde de private. Fordi det er jo ikke det, det handler om. Altså sådan helt ærligt svar, Rasmus. Det var det, der skete jo. Ja, men Søren har jo lige forklaret det rigtig godt. Det var jo fordi, at man godt vidste, at hvis man skulle til bunds med mange af de ventelsesvidere, så krævede det nogle investeringer, og det kommer det sikkert til at gøre igen. Men det er jo ikke fordi, at jeg har et eller andet brændende ønske om at ville forgylde nogle privathospitaler. Jeg har et brændende ønske om at give den bedst mulige behandling, de kortest mulige ventetider til vores patienter. Og det er det handler om. Og derfor, jeg synes simpelthen ikke, det er fair, når man bruger den der retorik, og jeg ved godt, hvorfor man gør det, og det bliver sådan lidt noget politisk spil og sådan noget. Det synes jeg er lidt ærgerligt. Nu sidder vi her og har den ærlige snak. Der er ikke nogen herinde, der har en interesse i at forgylde nogle private hospitaler. Vi er alle sammen interesserede i at få mest muligt for pengene. Men man har lavet nogle prioriteringer, det gjorde vi i sin tid, som Søren var inde på, som handlede om patienterne. Det handler om patienterne i fokus. Det handler ikke om, at der er nogen, der skal forgyldes.